skuespille. Så du skuespille. Nej, det får jeg det tid til. Hvornår? Skuespiller? Nej, det får jeg sgu ikke tid til. Det gør jeg sgu ikke. Hvornår? Skuespiller? Var det det? Nej, det får jeg satme da ikke tid til. Det er da helt sikkert. Hvornår? Skuespiller? Var det det? Jeg skal også være færdig her. Hvornår? Så sluk det fucking kamera! Hvornår?